Idrætsforeningen, og vi kan se frem til at blive omkring 1000 mennesker i fodbold alene inden for de næste 5 år, hvis det fortsætter derude. Som nogen godt nok sagde, så er nye ikke poppet op endnu, men den er der på tegnebrættet. Og vi har sagt ja til at aftale medlemmer for dem, når de kommer. Det eneste, vi åbenbart savner i Lystrup for at lykkes med vores projekter, det er en mand i byrådet. Vi kan konkludere, at I ude i HI er lykkes med at få en lokumsaftale i stand, og det er ikke kritik af Henriks arbejde. Men hvordan fanden kan I acceptere at give for at lukke en budgetforhandling nogen en kunststofgræsbane, når det er sådan, der er andre, der er tydeligt, helt tydeligt meget større behov. Det er simpelthen grotesk. Hvordan får Lystrup en lokumsaftale om en kunstgræsbane? Vi starter med Venstre, og så tager vi os ikke. Jeg synes, det er ret simpelt. Jeg tror også, du var inde på det tidligere. Vi skal væk fra det der sognerådspolitik. Altså, vi skal starte, vi har begrænsede midler, det tror vi alle sammen kan blive enige om heroppe. Og så er man sgu nødt til at prioritere, hvor er det, der er flest brugere, hvor er der mest behov, og så må man lave en prioriteringsliste. Altså de der sognerådsaftaler hele tiden, så får man et par 100.000 til en bane her og her, og det er ikke der er mest brug for det, for at man kan få et ekstra navn på budgetaftalen. Ja. Det er altså det er fint nok, men er der nogen her, der så kan stå på mål for, at det var så I og ikke Lystrup, der fik kunstgræsbanen i den her omgang? Det vil Dansk Folkeparti. Det vil Socialdemokraterne. Jeg var gået hjem på det tidspunkt. Der var jeg gået hjem, og jeg vil bare sige, at det er en tidligere venstremand, han har lavet den lokumsaftale, så Venstre, de skal ikke... Men prøv så lidt mærke, der er ikke nogen, der tør gå hjem nu heller. Så Socialdemokraterne skal have lov til at forsvare deres... Jamen altså, vi tager jo ansvar. Og vi kan også sige, at en af grundene til det her, det er jo ikke en lille idrætsforening, vi har ude i HI. Det er punkt 1. Men det, som virkelig skræmmer i den her situation, det er sådan set nabo. Vi har brugt absurd mange penge på at sikre Bellevue og VRI deres. Ja. Og den bane, som kommer til at ligge i HI og i øvrigt i BMI, de har ikke de naboproblemer. Så det er altså også en faktor. Det er ikke bare sådan, at vi lige kan se, vi tæller medlemmer, men du har ret, har vi nye osv., og I siger, jamen I vil gerne gøre de her ting i Lystrup. Jamen så er det jo lige, jeg tror alle her har sagt, at vi skal jo kigge på, hvor er byudviklingen. Vi skal sørge for at tænke... Det er så vel, det kan gøre her. Ja, men altså, så mange flere medlemmer har du ikke. Nej, men det er vi skal sørge for, vi skal så sørge for, nu tror jeg så på mål omkring det her. Og vi skal også sørge for, at det ikke, vi ikke får en eller anden VRI-skandale igen. Jamen, det er jo slet ikke i tråd med det, jeg vedtaget at gøre derinde. Ja, det er det. Jeg vil bare sige snart mere, at jeg synes ikke, det her det var en god løsning. Jeg er med en del af budgetforlig, men jeg synes ikke, det er en god løsning, det her. Fordi, at, som jeg også sagde tidligere, den her sognerådspolitik, den må høre op. Der er jo også der sognerådspolitik tidligere med Venstre, også med Venstre der, i forhold til idrætsområdet. Det synes jeg er et kæmpe problem. Jeg synes, det er fint, at der bliver vedtaget, at der skal bygges to nye kunstgræsbaner. Vi har rent faktisk besluttet, at der skulle laves en analyse på det her, i forhold til, om der er behov for flere kunstgræsbaner, og i forhold til, hvor de skulle ligge hen. Det er sådan i dag, at vi har lavet en konstruktion, hvor klubberne selv betaler en vis andel, der skylder i banken. Og det er altså blevet en vigtig indtægtskilde for dem. Jeg tror ikke, de ude i VRI er ekstra specielt glade for, at det nu bliver været noget væk af deres indtægtsgrundlag i forhold til, at der kommer en bane ret tæt på. Jeg synes, det er vigtigt at kigge på geografien, kigge på, hvor behovet er størst. Og det er altså ikke foregået i den her sag. Men jeg vil så også sige, det er ikke det, der får os til at springe på budgetforhandlinger. Trods alt den her sag. Men jeg er ikke begejstret. Godt. Der er 2 tilbage for lov, og du skal være korte.